Hej, i dag har jeg min søster med. Det er mig! Og Ja, vi skal ikke til at det der, hvis den så skal vi til at lave en video, der hedder SPLK. Ja, og vi har en mobil her. S det er sandhed, så skal man gøre et eller andet. Og K det er, hvor man skal gøre et eller andet. Og spise eller et eller andet, drikke et eller andet. Hvis man ikke gider svare, og så P det er prank call en af vores venner. Ja, men hvis man siger... Forkert, at man ikke gider at sige svaret. Så skal man have lidt af det der vand, og man skal drikke det hele af det. Ikke hele vandet. Ikke sådan her. Men sådan her. Vi skal bare drikke sådan en lille mundfuld. Nej, vi skal drikke her. Det bestemmer jeg. Okay, vi tager... Okay, vi tager bare... Okay. Det bliver... Mig. Alia. Jeg vælger... SPLK. Jeg vælger... Det er S eller K. Nej. Okay, jeg vælger K. Okay, du skal slikke gulvet. Altså slikke gulvtæppet. Okay, min tur. Jeg må ikke gøre det. Jeg Jeg er ekspert i det. Ej, det er ikke min tur endnu, det ved man aldrig. Okay, nu er det dig. Yes. SP eller K? Og jeg vælger procent P. Nej, jeg vælger... Nej. Hvis du vælger P, så skal du pointe over en. P. Okay. Hvem vil gerne prank call? Okay, og ja, nu ringer vi. Måske godt kan høre. Okay. Hallo? Det er pizzabåd. Hej, Alia. Ej, det er så dårligt at vælge. Hej. Det var bare lige, vi er i gang med at lave en YouTube-video. Sig lige hej til YouTube, okay? 1, 2, 3, nu! Råb det. Hej. Ja, okay. Ja, okay. Men vi var virkelig dårlige, men det var bare lige, at Amalie, hun skulle prank call, fordi at vi laver en YouTube-video. Okay, lad os nu bare gå i gang. Det var du godt nok dårligt til. Okay. Nu er det mig. Yeah. Du er virkelig dårlig, Amalie. Okay. Okay, så er det mig. Og jeg vælger... Jeg vælger K. Nej, jeg vælger P. Okay, jeg skal pointkode en, og det gør vi bare nu. Nå, og nu har vi så lige fundet en af mine venner, som også har en YouTube-kanal. Han hedder Mikkel. Så lad os bare komme i gang med at ringe ham. Goddag. Hej, Alia. Oh shit. Okay. Vi er begge to mega dårlige. Ja. Sig lige hej til YouTube. Sig lige hej til YouTube. Hej, YouTube. Det er fordi, at vi er i gang med at lave en YouTube-video. Nå, fedt. Og så skal vi jo prank-call nogen. Okay, nu gider vi ikke snakke med dig mere. Det er fordi, at hvad det hedder. Vi gider ikke snakke med dig mere. Okay. Hvad? Jeg tror mig på at falde bagover. Ja. Okay, nu er det næste spørgsmål. Det er min. Okay. Det er min. Hvad vælger du, Amalie? Okay, hvad for en... Nej. Alia. Ja, du skal først... hvad er det nu, der hedder? Like it away. Jamen, det er dig alligevel, for jeg har lige valgt. Ja. Okay. S, sandhed eller konsekvens eller P. Prank. Og jeg må undskylde, der ikke er så godt lys herude. P. Du kan ikke hele tiden bare vælge P, Amalie. Du er nødt til at vælge K. S.
Okay, S, sandhed. Hvor mange gange er du blevet kysset af den her måned? Altså sådan bekendt af din mor? Det ved jeg ikke, så det gider jeg ikke at svare på. Okay, så skal du drikke vand hertil. Så du skal bare sådan set drikke et halvt glas. Og du må ikke holde nogen pauser. Ja, jeg tror lige, du skal stoppe nu. Ja, det her, det er okay. Det drikker hun. Okay. Det må man ikke gøre. Okay, lad os komme i gang med næste. Og det er Du må mig. ikke vælge P igen. Nå, okay. Hold da kæft. Kan du bare holde kæft? Nej, jeg kan ikke holde min kæft. Jeg kan jo ikke. Okay, nu er det mig. Og jeg vælger sandhed. Hvad vil det være dit drømmejob? Og det vil nok være læge eller tandlæge. Eller YouTuber. YouTuber i Splay. Det vil være rigtig godt, fordi jeg har også en YouTube-kanal. Jeg kan lige, hvis vi kan finde ud af, liker vi den her, og lægger vi den her op i den her boks-ting. Hvide boks, der hopper ud. Men det kunne måske, og hvad det hedder. Ellers så hedder den... Ellers så hedder den Hafida og Lia. Og lad os komme videre til næste. Okay, så er det... Så er det Amalie. Okay. Okay, sandhed eller konsekvens? Eller P? Konsekvens, der er du valgt til. Konsekvens. Okay. Næste gang du skal på toilet, må du ikke lukke døren. Det gider jeg ikke. Så skal du drikke vand. Nej, vent lige. Prøv lige at komme her. Nej, Alia, det var... Bare lige lidt. Så behøver du ikke at hælde vand i din mund. Spilder du eller hvad? Nej. Okay, næste klip. Nu begynder solen at skinne, så det kommer ned på os, men så kan det ikke se os så meget, men lige meget. Okay, jeg vælger... Det var min tur. Nej, fordi jeg lige vil hælde vand i dig, fordi du svarede, så du ikke gider at svare på de spørgsmål. Okay, jeg vælger sandhed.